Hej og velkommen til programmet Anne-Vibeke Rejser. I løbet af 2 halvtimesprogrammer, der skal jeg på krydstogtsferie. Men det er ikke hvilket som helst krydstogtsskib, jeg skal afsted med. Det er nemlig verdens største krydstogtsskib, Oasis of the Seas. Velkommen til det første program. Min rejse starter i Fort Lauderdale i Florida, og derfra sejler Oasis of the Seas os til Labadie på Haiti, Falmouth på Jamaica og ikke mindst til Cozumel i Mexico, før skibet vender tilbage til Fort Lauderdale. Alt i alt venter en 7-dages tur med luksus, oplevelser, karibisk sol og meget, meget mere. Så er det magiske øjeblik kommet, hvor vi ligger fra land her i Fort Lauderdale, og turen starter for alvor. Der er nærmest en euforisk stemning ombord. Folk er glade, og der er musik. Der bliver drukket store drinks, blandt andet Miami Vice her, som er en helt, helt klassiker, når man tager afsted. Og inde på land, der står folk også og vinker til os og ønsker os en rigtig god tur. Der er noget helt særligt ved at sejle fra Fort Lauderdale. Allerede på vej ud til krydstogsterminalen får man et godt indtryk af, at Oasis of the Seas er noget helt unikt og specielt. Hun skiller sig i den grad ud i forhold til de andre krydstogtskibe i havnen. Ved ankomsten til den store krydstogtsterminal bliver man taget imod med åbne arme, og det venlige personale står klar til at fragte ens bagage ombord. Efter et hurtigt check-in går man direkte ombord, og på trods af de ca. 6.200 passagerer, tager det ikke lang tid. Ombord på skibet er der passagerer fra hele verden, og jeg er ikke den eneste dansker ombord. Jeg har spurgt dem, hvorfor de tager på krydstogt, og hvorfor det lige skulle være Oasis of the Seas. For 2 år siden, der så vi jo, at der var et stort skib, som gik igennem Storebælt, som blev bygget i Finland. Og det her skib kunne næsten ikke komme under Storebæltsbroen, så wow, vi tænkte, ej, det lyder spændende. Efterfølgende har vi så set på nettet og kigget på skibet og sådan noget, og vi har altid ønsket at komme på krydstogt. Så nu måtte det være, vi skulle med det her store skib. Det måtte vi simpelthen bare opleve. Det er min første gang på krydstogt, og det er så stort, så det er helt ubegribeligt. Jeg kan simpelthen ikke fatte, hvor stort det er. Nu er det også valgt det største krydstogtskib af alle. Ja, det må man sige. Men det er stadigvæk helt ubegribeligt. Det er så vanvittigt stort. Nu da vi valgte at skulle på krydstogt, så valgte vi helt konkret, at det skulle være med Oasis of the Seas. Fordi vi havde jo set, da det strøg under Storebæltsbroen der. Så når vi nu skulle på vores første krydstogt, så synes vi, at vi skulle med det største skib. Og det var det skib, vi gerne ville sejle med, og vi ville jo også gerne til Karibien. Og så synes vi, at den vestlige rute var rigtig spændende, hvor vi både kom til Jamaica, Haiti og til Mexico. Vi synes, det var rigtig mange gode destinationer på en gang. Den allerførste dag, den går med at sejle til Haiti. Det vil sige, at man har hele dagen til at lære skibet bedre at kende. Og hvor ville være et mere oplagt sted at starte end op på broen og hos kaptajnen? Mie, Mathias og jeg er blevet inviteret op på broen for at se nærmere på, hvordan man styrer så stort et skib. Her møder vi den norske kaptajn Trym. As the captain on board, you are the head of everything really, and I'm making sure that the hotel department, our engine department, our deck department, that they are all working together, making sure that everything is happening, you know. Safety, of course, is our number one priority, and making sure that we are in safe waters all the time, you know. Og sikkerheden er noget, der er i højsæde. Personalet er veluddannet i sikkerhedsprocedurer, og inden afsejlingen fra Fort Lauderdale er der redningsøvelse, hvor alle, både personale og passagerer, deltager. Der er gjort rigtig meget ud af sikkerhedsudstyret. Mange steder på dækket finder man redningskranse,
og i de store redningsbåde er der plads til 370 passagerer per båd. Obviously, for the safety of everybody on board, we have the latest equipment on the bridge, and we have very experienced officers that are working with me on the bridge to ensure we have safe sailing. And but the ship as a whole is just a fantastic machinery that has been put together by brilliant people. Jeg spørger kaptajnen, hvad han bedst kan lide ved sit skib. You know, the design and the layout. When you think of the fact we have 6,000 guests on board, 2,200 crew, you don't necessarily see a lot of lines, and you know, because we have so many things happening all the time with shows, so many different restaurants and bars, and just a lot of things to do for our guests all the time. And it is just a fantastic ship. This is a kind of a ship that must be seen for real life and not just on a picture. Efter at have kigget rundt på broen et stykke tid, bestemmer Mathias sig for, at det der ikke kan være så svært at sejle et skib som Oasis of the Seas. Der er jo knapper og joysticks, næsten magen til PlayStation og computeren derhjemme. Kaptajn Tryn forklarer, at det nok ikke helt er så nemt som på computeren, men han viser Mathias, hvordan man bruger radaren. Mia har i mellemtiden taget en udkigspost, så vi ikke sejler på grund. De to nye besætningsmedlemmer er i den grad imponeret.